Spileksperten er taget til KB-hallen for at dække Dominance Fighting Championship. Mark O. Madsens store europæiske MMA-satsning. Så følg med. For lov til at komme ind og tage nogle billeder sammen med. Det er selvfølgelig Henry Cejudo og Calvin Gastelum. Men hvad er det, der er så, hvad er det, der er så fedt med dem? Det er selvfølgelig store UFC-fighters. Så I følger meget med i UFC? Ja. Ja. Hvorfor vil du så gerne tæt på Henry Cejudo og Calvin Gastelum? Altså, det er store profiler inden for sporten. Altså, du ved, Henry, han har haft to bælter på samme tid. Det er jo fire forskellige kæmpere, der har gjort det. Nu er der ikke længe til, at de professionelle kampe går i gang her ved Dominance Fighting Championship. Det har været super underholdende indtil videre. Vi har haft en masse finishes. Vi har haft masser af dramatik. Vi glæder os rigtig meget til at se, hvordan det kommer til at gå indtil videre. Så er vi top tilfredse. I had no idea what to expect. This promotion, this event has far exceeded my expectation. The fans are crazy, the European MMA fans. I've never experienced anything like it. This atmosphere might be the best, better atmosphere than any PFL event I've ever attended. And I love PFL and it's great over there, but this is just different. There's a lot to be excited about if you're an MMA fan here in Copenhagen, Denmark. You heard there first, Dominance Fighting Championship, kommer for at tage over.
det, så konkluderer vi altså første omgang af Dominance Fighting Championship. Der var masser af smæk på. Marco har fået stablet et super arrangement på benet. Det eneste, der lige haltede en lille smule, var højtalerne lidt til sidst. Men udover det, så var der masser af smæk på, masser af drama. Så vi kan godt anbefale, at I kigger ind næste år, når der ruller nummer 2 ud af Dominance Fighting Championship. Tak for i aften.